Her er jeg. Her er jeg. Bubti. Så. Det er dåsemad. Der er nogen, der drikker øl her. Vi fik da en enkelt øl. Drik bajer til søs. Jeg napper lige en elegant stand. Skål. Jeg har skudt mig øl i det her. For helvede. Hvad helvede? Så vil jeg få for mange. Der er jeg skudt for noget spiritus. Det er muligvis forkert. Blød bowlerhat. Bøllehat. Kropskytkasket. Med spejderbukser og tingeltangler her. Der er ikke helt rent herinde, jo. Det er sgu fint her. Nu er man cola, koldt vand, støvsuger, varmt vand. Det er sgu hyggeligt nok. Så er der læge det jo. Tørn rundt det, så lukker den det jo. Jo. Men det går et skud. Miau. Jeg går i kirken nu. Nu kan vi godt lige komme ud til søs. Har væltet i svinget. Jeg var for fuld til at sejle. Nå, man har alkohol at gøre. Løgnhistorie. Så nu vil vi jo have noget luft. Vi skal ryge, vi måtte ryge den. Jamen, vi kan da betale vores ur af det. Så jeg fandme også godt. Vi er snart hjemme. Godnat.